Velkommen til Alle Tiders Eventyr, den fedeste CD-ROM med Pyrus i midten. Du skal hjælpe mig med at samle hjerter og bringe dem til prinsessen på slottet. Men pas på dragerne, de er efter os. Og hvis du synes, de løber for stærkt, kan du samle vaniljekranse op, så bliver de sløve et stykke tid. Bring så mange hjerter til slottet, som du kan. Når dragerne har fanget os 3 gange, ja, så er spillet slut. Du styrer mig med piletasterne. Pas på. Pas på dragen. Pas på. Pas på. Ved du hvad? Der røg din dårlige portion med ekstra smørklat.
Wow. Pas på dragen, pas på dragen. Wow. Pas på dragen, pas på dragen. Min hukommelse, den har det ikke så godt i dag. Ja, jeg tror faktisk, den er blevet helt væk. Hvordan har din det? Tjek lige, om du kan finde ud af, hvor de to ens billeder gemmer sig. Og du skal helst bruge så få træk som muligt. Gav vide, om du er bedre end god. Puh, din hukommelse er vist lige så dårlig som min, hva'? Det er da flot. Godt gået. Hold da helt fest. Var du god til det her? Du kan vælge at male din julekort her på skærmen eller med dine tusser og farveblyanter. Her på skærmen skal du bare klikke på de farver, du ønsker at male med, og klik derefter på det sted, du vil male. Du kan derefter trykke på det farvede printerikon og få kortet ud med farver på. Ja, det virker selvfølgelig kun, hvis du har en farveprinter. Vil du hellere male på papir, trykker du bare på det sort-hvide printerikon, så får du et julekort ud, der er lige til at male på. Jeg ved ikke, hvad siger du selv? Det er da slet ikke så ringe. Det har jeg aldrig nogensinde set før. Der røg din risengrød. Jo. Der er da en kunstner gemt i dig. Jeg ved ikke, hvad siger du selv? Det har jeg aldrig nogensinde set før. Der røg din risengrød. Okay, det var alternativt.
Puslespil kender du sikkert allerede alt til. Her får du en let og en svær. Brug musen og se, om du kan finde ud af den. Godt gået. Det er du da næsten god til. Ja, du er fat i den fede ende. Ja, du er fat i den fede ende. Det er du da næsten god til. Nam. Pandekager, det er altså bare en af mine livretter. Efterslik altså. Du kan helt sikkert få en voksen til at hjælpe dig med at bage pandekagerne. Bare hils og sig, at du skulle spørge fra mig. I dag skal du prikke på hjerter. Kan du gætte, hvad hjerterne gemmer? Nøj! Er hun lækker? Det er jo Candice. Hov, hvem har skudt mig med den kærlighedspil?
Se, der er tvillingerne og gyllengrød. Yes, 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 yes. Endelig skal der laves julestads. Du er måske allerede begyndt. Her kan du se, hvordan du laver flettede julehjerter, du kan bruge, når du skal pynte op til jul. De er faktisk ikke så svære at lave, selvom man skulle tro det. Får du problemer, få en voksen til at hjælpe dig. Og hils bare for mig, okay? Det ser da pære let ud. Pas lige på fingrene, når du klipper. Ja, der er stadigvæk lang tid til jul, så du kan nå at lave mange forskellige julehjerter. Nå, nå, nå. Man er nok verdensmester i at flette, hva'? Nå, nå, nå. Man er nok verdensmester i at flette, hva'? Ja, ja, ja. Nu er den gal med hukommelsen igen. Jeg kom vist til at rode skoene sammen, hva'? Håber ikke Gyllengrød når at opdage det. Han bliver altid så sur. Kan du hjælpe mig med at finde ud af, hvilke sko, der passer sammen? Fy fra den! Er de sure? De der sko, de har aldrig siddet på de samme par fødder. Nu skal du spille 16 spil. Klikker du på brikkerne, kan du flytte rundt på dem, til de danner et billede. Hvis du altså tør, for motiverne kan være ret så uhyggelige. Prøv det, at det er faktisk ret svært, men også ret sjovt. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Det er scary, det her. De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Det er scary, det her. Det er scary, det her. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Det er scary, det her. De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Nå, nå.
Det var alligevel lidt svært, hva'? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Nå, det var alligevel lidt svært, hva'? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Nå, det var alligevel lidt svært, hva'? Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Nå, det var alligevel lidt svært, hva'? Det er scary, det her. De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Det er scary, det her. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Det er scary, det her. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Nå, det var alligevel lidt svært, hva'? Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Det er scary, det her. Det er scary, det her. Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Det er scary, det her. Nå, det var alligevel lidt svært, hva'? Nå, det var alligevel lidt svært, hva'?
Ved du hvad? Jeg er ikke bange. Hvad med dig? Nå, det var alligevel lidt svært, hva'? De der, de kan da overhovedet ikke forskrække mig. Skal du prøve igen? I dag skal du hjælpe mig med at samle halm sammen og bringe det til pigen, der kan spinde halm til guld. Yes, yes, yes. Men pas på Krusø og hans hjælpere, de vil for alt i verden stoppe os. Hvis du synes, de løber for stærkt, kan du samle vaniljekranse op, så bliver de sløve i et stykke tid. Bring så meget halm til pigen, som du kan, men vær opmærksom på, at du skal gøre det, inden tiden løber ud, ellers mister du et liv. Bliver du fanget af Krusø, mister du også et liv. Når du har mistet tre liv, så er spillet slut. Du slår mig med piletasterne. Nå. Han er nok blevet langsom, hva'? Pas på, Krusø! Godt gået! Godt gået! Pas på Krusø! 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 Godt gået! Godt gået! Pas på Krusø! Pas på Krusø! Pas på Krusø! Pas på Krusø! Nej! Pas på Krusø! Pas på Krusø! Pas på Krusø! Nej! Nå. Han er nok blevet langsom, hva'? Pas på Krusø! Pas på Krusø! Pas på Krusø! Pas på Krusø! Godt gået! Pas på Krusø! Godt gået! Thank you.
Her kan du se, om du kan samle os rigtigt. Gør du det forkert, ser vi helt vildt mærkelige ud og får nogle pipede navne. Klik på pilene, så bladrer du i billederne. Her får du opskriften på trylledej, og tag så lige at få hævet en af de voksne op af sofaneseren, så de kan hjælpe dig. Jeg viser dig, hvordan du laver nogle flotte pynteting til juletræet, men du skal naturligvis selv bruge fantasien. Man kan lave næsten alt i trylledej. Har du prøvet det før? Husk lige at spørge mor og far om hjælp. Husk lige at spørge mor og far om hjælp. Husk lige at spørge mor og far om hjælp. Jeg vil æde min hue på, at du er bedre end mor og far til det her. Jeg vil æde min hue på, at du er bedre end mor og far til det her. Pas på ikke at brænde dem i ovnen, for sort trylledej, det er ikke trylledej. Pas på ikke at brænde dem i ovnen, for sort trylledej, det er ikke trylledej.
Og pas på nallerne. Ovnen, den er varm. Og pas på nallerne. Ovnen, den er varm. Så, nu skal du pusle igen. Er du måske blevet bedre siden sidst? Det er jeg. Okay, Nej, det duer ikke. Det er du da næsten god til. Godt gået. Det er du da næsten god til. I dag skal du lave julegave, og det er ikke for tidligt at komme i gang. Jeg viser dig, hvordan du laver nogle flotte tændstikæsker. Er du frisk? I dag skal du kysse alle de frøer, du ser. Måske bliver de til prinser. Og lad sig lige være med at kysse på Krusø. Han er for ulækker, og du får minuspoint. Er du klar til at gå i gang? Så tryk på start. Nå, lille frø, kom så her, så skal vi kysse. Men det bliver til en prins. Man bliver helt træt i læberne af alt det kyssen, var. Men det bliver til en prins.
Nej, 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 ikke Kruse. Ja, så bliver der kysset igennem. Hvad var det nu lige, jeg skulle lave i dag? Øv, dumme hukommelse. Hvorfor bliver den altid væk? Kan du huske, hvad du skal? Du kan i hvert fald hjælpe mig med at finde ud af, hvor de samme billeder gemmer sig. Godt gået. Din hukommelse er vist lige så dårlig som min, hva'? Du er da for sej. Jums, pebernødder. De smager bare for godt. Her viser jeg dig, hvordan du laver dem. Hvis du laver dem små nok, så minder de om ærter, og så kan du bruge dem til at finde rigtige prinsesser med. Er din mor måske en? Eller hvad med din søster? Og hvad med dig selv? Så få lige fat i en voksen, så du kan komme i gang. Jeg er nemlig rigtig tæske lækker sulten. Er du ikke? Okay, jeg sagde små, men det der, det er jo mikro. Okay, jeg sagde små, men det der, det er jo mikro. Nå ja, se det der, det er en pebernød. Nå ja, se det der, det er en pebernød. I dag skal du lave julegaver. Du skal lave en flot kalender, som kan bruges hele næste år. Print kalenderen ud og dekorer den, som du har lyst til.
Så skal der pusles igen. Har du styr på brikkerne? Ja. Du er fat i den fede ende. Det er du da næsten god til. Okay. Nej, det duer ikke. Godt gået. Det er du da næsten god til. Godt gået. Ja. Du er fat i den fede ende. Godt gået. Det er du da næsten god til. Kan du huske sidst, du lavede 16 spil sammen med mig? Synes du, det var så svært? Så lad os se, om du er blevet bedre nu. Klar, parat, go!
Skal du prøve igen? Ups, der har vist lige snedet sig et par løgne ind i kageopskriften. Kan du finde ud af, hvad der rigtig skal i kagerne, så får du opskriften på jødekager af mig. Alle de rigtige ting ligger til højre på bordet. Læg den rigtige ting på den forkerte. Kan du gætte, hvordan tingene skal byttes rundt? I dag skal du lave julepynt. Du kan lave popcorn-girlander eller krammerhuse til juletræet. Ja, du kan selvfølgelig også bare lave begge ting, hvis du er frisk. Er du det?
I morgen er det juleaften, så har jeg altså frygteligt travlt med at få delt gaver ud. Gider du lige at hjælpe mig? Du skal fange gaverne på skyerne, og du skal komme dem ned i de skorsten, hvor de passer. De runde pakker skal i den runde skorsten. De trekantede pakker skal i den trekantede skorsten. Og hvor tror du så, de firkantede pakker skal hen? Du styrer mig med piltasterne, og du hopper mellem skyerne med pil op og pil ned. Hop. Hop. Hopsedasse. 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 Åh, nej, jeg har højdeskræk. Hop, hop. Hopsedasse. Ah, jeg er ved at vende mig til det her. Hop. Hop, hop. Åh, nej, jeg har højdeskræk. Nej, jeg har højdeskræk. Hop, hop. Hopsedasse. Hopsedasse. Åh, man får altså lidt kvalme, når man er så langt oppe i luften. Ah, jeg er ved at vende mig til det her. Hop. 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 Ah, jeg er ved at vende mig til det her. Man får altså lidt kvalme, når man er så langt oppe i luften. Ah, jeg er ved at vende mig til det her. Nej, jeg har højdeskræk. Mens vi venter, kunne du lige tage at hjælpe mig med at pynte juletræet. Når du ruller hen over ophængende på træet, viser jeg dig, hvad der skal hænge de forskellige steder. Så skal du bare finde pyntet så hurtigt som muligt og sætte det på plads. Jo hurtigere, jo bedre, for jeg er travlt. Det er jo juleaften! Tingling!
Nå ja, sådan kan man jo selvfølgelig også gøre det. Thank you.